Okay, vi vil nu vise jer de to diagramtyper, som I kommer til at anvende i eksperimentel biokemi for at illustrere jeres data. Og i det her klip vil vi vise jer, hvordan I bruger 2D-søjlediagrammet. For at indsætte det, skal I op under fanen charts, eller grafer. Og i Microsoft-versionen vil I skulle op under indsæt, og der vil så være en underfane, der hedder diagrammer. Her vil I skulle vælge søjler, og så grupperede 2D-søjler. Der vil så dukke et diagramområde op, som I kan flytte rundt på og sætte der, hvor det passer ind i jeres Excel-ark. Og I kan ændre størrelsen på diagramområdet, så I har et større område at arbejde på. Til at starte med vil diagramområdet være tomt, men for at vælge jeres data, I skal putte ind, så højreklikker I på diagramområdet og siger vælg data, eller på engelsk version select data. Her vil der dukke en arbejdsmenu op, hvor I i diagrammerne kan tilføje serier, alt efter hvor mange forskellige måleserier I vil vise i de forskellige diagrammer. Så jeg starter med at tilføje den første, som jeg kan vælge at give et navn for at indtaste værdien, så trykker man herude på ikonet, og jeg kan nu vælge mit navn og få det vist. Læg mærke til, at mens I arbejder med diagrammet, vil den hele tiden vise de data, I har bedt om, så I kan følge med i, hvad det er, I har valgt. Jeg vil hernæst vælge mine y-værdier, som er mine måleværdier for den serie, jeg er i gang med at indtaste. Og derefter kan jeg vælge mine x-værdier, som her er mine kategorier for målingerne. For jeg har nu indtastet en serie, som også kan ses på grafen. Og for at lægge flere serier ind under samme kategorier, tilføjer jeg blot en ny serie, som jeg så skal give et navn, så jeg kan kende forskel på de to serier. Og jeg kan nu indtaste værdierne for den nye serie, som så bliver vist i mit diagram. Da vi bruger samme kategorier, behøves man ikke taste ind, men man kan vælge nye. Her i tilfældet er vi de samme. Således. Og nu er jeg så færdig med at indtaste min dataserie. Så kan vi vælge OK. Her har vi så det færdige diagram med indtastet data. For at gøre det mere overskueligt for andre at kigge på, ud over en selv, så kan vi vælge at give vores diagram en titel, som vi taster ind her ovenover, og der kan vi skrive heroppe, hvad den skal hedde. Så vi ved, hvad dataen viser. Vi kan ud over det give vores akser nogle titler, så vi på den måde ved, hvad vores etiketter dækker over. Og sidste giver vi den en y-titel, hvor at vi ofte har måledata i kurset, som også har en enhed, og det vil så være her, at I skriver jeres enhed.
Dette var illustrationen af 2D-søjlediagrammer.